Okay, back in the game. Are you ready, YouTube, for some rumble? Damn. Var det intenst, eller hvad? Ja, det er det mest intenst, jeg har set, og så længe vi har kendt det. Ja, jeg tror også, det var, sådan, det var min sidste, absolut... Sidste energi. Min krampetrækning der, sådan... Ja, så nu er det bare, der kommer til resten. Ja, jeg har ikke mere. Okay, skal vi se. Hele det her er en fucking vikingbane. Ej, fuck i bane. Forget about it. Forget about it. Forget about it. Ja. Det er bare, ja, det er bare for sygt, det horn her. Ej, det er også rimelig dyrt, så det er rigtig godt. Men ja, jeg så stort set, hvad det var. Jeg ved ikke, om alle har en lige så keen eye som mig, men det er stort set bare, at man nakker alle. Hvis man omringer dem af mænd, er det god. Unbelievable. Ja. I'm playing with that wolf. Jeg bliver lidt sørgelig, når den hopper ned i det, som om den er for dum til at vide bedre, du ved. Ja, ja. Åh, jeg så godt, hvad du prøvede at lave der. Jeg så, hvad du prøvede. Husk at fisk. Ja, ja. I can't leave this moment theme. Come on, Fredo. Fish to the fish dough. Hvis jeg ender med at redigere noget der, så slipper jeg bare alle dit fisk væk. Hey, der er et hul, og så klipper den. Anyway. Unbelievable magic. Hey, der har vi en af dem der. Ups. Har de et navn blevet? Det ved jeg faktisk ikke. Det er ikke så meget i nye spil, der får man ikke så meget navn. I gamle spil, der... Åh, den kan dræbe folk. Ja, det er mega fedt. Folk var fedt. Ja. Ja, i gamle spil, der havde man altid en manual eller sådan noget, hvor der stod alle fjendernes navn, så man kendte dem. Whack. Altså. Åh, det var tæt på. Ja. Wow, nå, checkpoint allerede. Hey, ja, det er easy nemt. As pie, det her. Ja. I'll tell you how it works. Oops. Easy as pie, easy as pie. Nå, kan de bare tage uendelig slag? Det var heldigt. Ja, det er lige min, kapacitet. Ja. What? Yep. Unbelievable! Oh, ja, det var godt, jeg ikke ramte dem egentlig. Ja, det her. Og det her sted, det er fucking godt lavet. Det er faktisk et af de bedste sådan designede steder, synes jeg. Hvilket design kan du godt lide? Nå, sådan en gameplay design. Ja, lige præcis. Jeg tror du mente sådan en animation. Ja, det er også meget godt. Så hvad er ting? Jeg prøver at regne ud her, mens du kommer med. Ja. Hvad skal man gøre? Nå, du skal op af. Okay, så derfor det var svært at finde ud af. Jeg troede, du spurgte under på en eller anden måde. Tænk, hvilken magi har du? Og hvad er nu her? Og så ned på den. Unbelievable. Så er det ikke fedt lavet det her? Det er mega sejt, så kommer den op og ned og dit og det. Det var mega cool. Ja, det er nemlig. Godt lavet. Jagt. Åh! Jagtklub Games. Det er sådan, de hedder de helte, der har lavet det her dejlige spil. Jagt, ligesom den jeg har, right? Ja, ja, ja. Hvis der er nogle damer, der godt kan lide det. Så har jeg en. Okay, hvad skal jeg gøre nu? What to do? Unbelievable job. Det har jeg gang i. Og det er rimelig sygt, det her sted også. Du bliver kokke. Ja, det gør det vist. Det der. Altså specielt, jeg kan godt lide, at de har lagt alle bomberne på steder, hvor der sådan ikke er med særlig meget plads, så man bliver... Ja, så man skal lige være lidt... Du, der er ikke noget deroppe til venstre, nu. Ja, det kan godt være. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg slet ikke tænkte det. Nej, godt, du har mig. Ja. Oj! Det var spil. Hvad sker der for de controls, ja, mand? Det er sådan, som det Der var lige lidt her. Hvad fuck? Du tøvede ikke engang. Du skulle bare hen og have den side. Der var ikke noget overvejs. Kom nu. Unbelievable. Okay. Hvordan skal du komme op igen? Nå ja, selvfølgelig. Jeg ved det godt. Hvad? Jeg ved det godt. Jeg ved det ikke. Okay, jeg vil ikke sige, at jeg ved det. Hvad laver jeg? Gør med. Unbelievable. Hvad skal jeg gøre? Hop op. Jeg skal bare gå tilbage igen. Ja. Det var der ikke nogen af. Det var ingen ben i. Nope. Men det der hop er måske lidt svært. Nej, det var det. Unbelievable, masser af penge. Ja, det er ikke lige med de ulve der. Ja, gå ned og flyve ind i mur. Hvad skal der ske nu? Det er så meget Ninja Gaiden, det der mønster med en flyvende fjende, der står og svæver over en, og så flyver den lige ned i en bue. Super Ninja Gaiden. Ja, okay, nu skal vi lige... Eller er det Ninja Gaiden? Jeg tror bare, at jeg siger Ninja Gaiden til alle ting. Det er alle ninja-spil, tror jeg, for dig. Det er Ninja Gaiden. Bare alle spil generelt. Åh, det var godt, du var nødt lige der. Ja.
Nej, det er godt, vi har den med her også. Wow, det er for vildt, det her. Ja. Unbelievable! Og så igen. The Prodigy! Oh. Nej, nej! Du har stadig en platform. Ja, det er fordi, jeg vil gøre det her. Jeg kan godt oh. Se. Oj. Du mister mange liv her, du har tre slag tilbage. Måske bruge dit pimp-challet. Vi har ikke brugt vores pimp-challet særlig meget. Nej. Måske det tidspunkt, at jeg lige suger nogle liv lige nu. Det er sgu da godt set, mand. Det er, hvad jeg er her for. Okay, det tror jeg simpelthen ikke. Nej, fuck den side. Det tror jeg ikke, jeg har hørt dig sige nu. Åh! Oh. Ja, der er ikke særlig mange checkpoints her, så det vil være et bittert sted at dø lige her. Ja, det er lille virkelig. Ikke for, at det er krasse på dig. Og så kommer bossen. Ja, så kommer han. Polar Knight. The Polar Knight. Jeg har tænkt mig at rejse mig for den her. Ja. Fordi ja, det kan stoppe sidste battle i dag. Pussy! Hvad snakker jeg om, altså? Det ser sådan dumme ting ud. Viking. Har du en, jeg har fortalt dig om den serie Vikings, ikke, der kom på det History Channel. Ja, jeg har set første afsnit af den. Sindssyg awesome serie. Ja, den er fin nok. Ragnar Lothbrok. Du siger den er okay. Du har ikke engang set mere end et afsnit. Den bliver først rigtig cool, når vikingerne lige tager til England og Europa. Unbelievable Vikings. Rimelig godt klaret indtil videre. Åh, ja. Ole, du er foran ham. Bare Ole. Han er nede på 6 slag mere. Hvad har jeg gang i? Åh, fuck, jeg lader lige mærke til piken. Åh! Godt lavet. Han skal have 4 slag mere, men du har snart ikke mere grund at stå på. Åh, det er intens der. Fuck, det var awesome. Oh my god. Og du landede den der et sted, hvor der ikke var piken. Ja, ja. Ej, wow. Jeg tænkte, hvis man ved, at lande på piken der, det har været sindssygt. Wow, unbelievable. Puh, ja. Det var, det, godt, det var måske dit mest unbelievable i dag. Og det er på bånd? Det er på bånd. Og jeg har tændt det hele. Og båndet er for langt til det bliver slettet. Der er en mekanisk fejl. Ja. Åh, så begynder jeg godt nok selvmord. Se, hvad du går glip af, Mads. Ja. Jerk. Nå, anyway. Hey, Resident Evil, det ligner en giraf, der får et blowjob. Ja. Den, jeg tror, at de vidste godt, at det ville gå viralt, ikke? Så ved på, at de har designet det, vi vil. Med vilje. Nej, fint. Ja, det er fint. Tag den Polar Knight. Når vi kommer tilbage, så er det min tur. Det er mit comeback. Ja. The comeback kid is back.